røg og damp er fortid i den daglige trafik. Men om sommeren er fortiden blevet en levende del af turistunderholdningen. Ikke mindre end 16 steder rundt om i landet kan man i de måneder opleve nostalgi på skinner. Enten ved ture med de gamle vogne eller på museer, hvor rariteter fra banernes og sporvejenes barndom holdes ved lige for eftertiden. Lad os starte i Odense, hvor man søndag i juli og efterårsferien kan kombinere veterantogstur med museumsbesøg. Det er D-maskingruppen fra Dansk Jernbaneklub, hyret af DSB's Jernbanemuseum, der skal klare turene fra Odense til Højby på Svendborg-linjen. Allerede lørdag startede klargøringen af litra D826, så lokomotivet her på 75 tons tidligt om morgenen imponerende og velpudset kan køre ud på drejeskiven. D826 blev bygget i Tyskland i 1905 til DSB, men det var konstrueret af statsbanernes maskinchef Otto Busse. En datidig fremragende lokomotivkonstruktør. Fra 1902 til 1922 blev der i alt bygget 100 D-maskiner. Som flere af dem blev dette her også i 1929 bygget om. Blandt andet ny kedel og større førerhus. Så tophastigheden blev sat op fra 60 til 70 km i timen. Kort efter krigen var det en overgang forsynet med oliefyr. Men det forsøg faldt ikke heldigt ud, hvilket jernbaneentusiaster i dag nok begræder. I 1968 kørte lokomotivet sidste gang for DSB, men har siden jernbaneklubbens overtagelse i 73 ved mange arrangementer holdt dampen oppe rundt om i landet. Og vi skal til Højby. Så D826 skal ud og sammenkobles med vognstammen, der fortrinsvis består af vogne fra 20'erne. Veterantog til Højby kører klokken 15.33 fra spor 7. Publikum har ændret toget. Der skal kul på før starten. Og i øvrigt ikke så lidt sved på panden til, før de 3,5 tons kul tænderen rummer, er omsat til damp og energi. Motivføreren og førerbøderen, er der en aspirant med. Der skal nye kræfter til. På ture som denne er der i alt 7-8 medlemmer, der bruger fritiden på interessens alter. Du er medlem af bestyrelsen i Dansk Jernbaneklub. Ja. Og du er en af de få, der er kommet ind til DSB via din interesse. Via interessen, ja, det er rigtigt. Hvor mange medlemmer er I? Vi er cirka 1600 medlemmer, hvor nok den mindste del af medlemmerne, skal vi sige en 10-12% af aktive medlemmer, som arbejder med hænderne og sørger for, at materiellet bliver holdt kørende, og at vi kan komme ud og køre, som vi gør. Vi driver jo 3 jernbaner, foruden den gruppe, der kører det tog her. Vi driver meget på Bandholmbanen, hvor vi lige har haft 20 års jubilæum som veteranbane. Vi driver meget af Handels jernbane, hvor kommunen ejer sporet og har koncessionen. Og så kører vi et tog op i Aalborg, ude i Grønlandshavnen, som hedder Limfjordsbanen.
Hvordan ser du på interessen? Er den steget? Det er svært at afgøre, for jeg ser det mest ud fra det synspunkt, de praktiske, altså dem, der vil arbejde med hænderne, kommer med. Og der kan jeg se på det arbejdshold, vi kører i Roskilde, at der kommer hen ad vejen flere unge mennesker, som vil være med. Og også DSB-folk, som efterhånden hører, hvad vi går og laver. Hvordan er interessen fra publikums side? Den er stor, det kan vi mærke, når vi kommer ud og kører. Det er altid det, vil jeg sige, morsomme og det spændende, når vi skal ud og køre et sted, om der kommer folk nok med. Og jeg kan se her i dag, har vi over 100 rejsende med, og det synes vi er meget fint, når vi starter første gang her i Odense. I Fruens Bøge mødte damphesten nutiden i form af DSB's MR-dieseltog. Det er sat ind på en række strækninger i det jysk-fynske område. Men det var vel næppe statsbanernes nye strømlinede design, der havde lokket mange mennesker fra skoven ud til den hyggelige station for at kigge på. Blandt personalet på toget fandt vi to af de mange unge, der offrer masser af timer på at holde det gamle materiel kørende. Poul, du er 18 år, men har i mange år været bidt af en gal jernbane. De sidste 4 år. Hvad er det, du vil være? Jeg vil gerne være lokomotivfører. Og ikke de nye lokomotiver, vel? Nej, det skal gerne være det gamle. Hvordan forbereder du dig til det? Det går jeg ved, at jeg i nogle år uddanner mig som lokomotivførerbøger-aspirant. Og der skal jeg så køre nogle timer i øvelse, sådan, og så skal jeg op til 2 prøver, en teoretisk og en praktisk prøve. Og det, når jeg så har kørt de 200 timer, så kan jeg tage de prøver. Og når jeg så har fået dem, så må jeg fyre på e-maskinen. Og når jeg har fået det, så skal jeg køre 300 timer bagefter, og så kan jeg gå op til en ny prøve, og så kan jeg blive lokomotivfører. Du vil blive en af de ganske få, der kan det om nogle år. Yeah. Hvor mange er I, der gør sådan noget? Her i vores klub er vi vel en 5-6 stykker, altså, som kan køre sådan en damplokomotiv i dag. Hvor mange år har du interesseret dig for det? Lige så mange, jeg kan huske. Martin, du er kun 13 år. Ja. Er du også bidt af et galt veteranlokomotiv? Ja, det er. Og hvad vil du være? Ja, jeg vil gerne ind til banen en gang, hvis jeg kan komme der. Hvordan forbereder du dig til det nu? Ja, jeg vil forsøge at få lavet nogle ansøgninger derinde til, og så håbe at få smidt en billet derinde. Hvad er din rolle her på veterantoget? Jeg sætter postkort og klistermærker og bøger til det for salgsafdelingen. Og du laver her på? Jeg sælger billetter. I dag. Hvor mange timer kører I om året med de gamle tog? Det ligger langt over 100. Ja, det samme for dit velkommen. Ja. Og så bruger vi jo mange flere timer på at vedligeholde det. Er det nostalgi, der får dig til at tage en tur med veterantog? Ja, det må vi sige. Det må vi sige. Jeg kommer fra Fredericia, jernbanens knudepunkt, hovedstaden til Jylland, som siger. Og jeg har som dreng, som barn, siddet meget på skråninger og jagttaget toget, og når de kom der ned fra banegården. Og det er helt mærkeligt, at jeg ikke er blevet noget inden for banen, men altså det her, det er altså nostalgi på jul, det må vi se. Er det nostalgi, der får jer til at tage sådan en tur med veteranbanen? Ja, det er det jo nærmest, og så er det fordi, vi har de her vores kusiner og fætre fra Sverige på ferie, så vil vi jo gerne vise dem lidt. Har du tidligere været interesseret i tog, i gamle tog? Ja, det har jeg. Jeg har kørt mad med tog som barn. Hvad siger du til at køre i et gammelt tog? Jeg synes, det er sjovt. Men vi er i og sig meget interesseret i tog, og jeg har kørt meget med tog i og sig. Jeg er næsten startet over hele Europa. Det har også været i Italien. 2-3 gange med tog. Det er meget interessant at se vognen og hvad det hedder, med de gamle kakkelovn og sådan noget i. Det var ikke som, det er ikke som det var som det er i dag med togen. Det er ikke. Er det nostalgi, der får dem til at tage en tur med veteranbanen?
Ja, det kan vi godt sige. Vi har før kørt med veterantog, både ved Aarhus og også i Norge for eksempel. Så hver gang vi kommer til en ferieby, og vi ser, at der er noget med veterantog, så tager vi med det. Så det kan man godt sige. Det er i hvert fald sjovt, både for os og for børn, at se også sådan, hvordan togene så i gamle dage. Inden tilbageturen fra Højby var der atter lokomotivet, der havde publikum store interesse. Vi benyttede pausen til en snak med lokomotivfører H. Bæk, der som 70-årig blev pensioneret 1. januar i år. Han har kørt næsten alle former for trækkraft gennem årene, så vi spurgte, om der er den samme charme ved at køre nutidens dieseltog som lokomotivet her. Nej, jeg synes, det var en god tid, da vi var to mand heroppe. Det synes jeg, fordi i dag, dem der kører i dag, de sætter i grunden meget isoleret deroppe. Og de store godstog, hvis det er ved nattetid, og manden får et eller andet uheld med hans bremse, det kan være en sprængt luftslange, og det kan være bremser, der slæber. Og så skal han alene mand begive sig ned på en lang vognstamme. Og det kan ofte tage op til en time for ham at få udredet sådan en fejl. Og når det så er på en dobbeltsport bane, så må han jo helst ikke gå op i det andet spor, for han kan jo risikere at blive kørt ned. Og hvornår kommer man så ud og henter ham? Så når det skete for mig, så gik jeg ned i grøften nærmest. Og der er jo alt muligt ravelse ned, og når så det er mørkt, så kan det jo godt være ubehageligt. Er det her nu, når du kører veterantog, en forlængelse af din aktive periode? Ja, det kan man egentlig godt sige. For mig var det jo en bred overgang. Jeg kørte til den sidste dag, og næste dag, så må jeg ikke køre mere. Så har jeg jo igennem tiden syslet med det her, også mens jeg var aktiv. Og det ville de jo gerne have, at jeg skulle fortsætte med. Nu er det bare det i dag. Der skal jeg have en lås med, som skal stå for det sikkerhedsmæssige. Men det kan vi jo sagtens, for vi ved jo lige meget, og jeg følger jo stadigvæk med i, hvad der sker. Men du har en anden vigtig opgave. Der er nogen, der skal lære at køre med de her gamle maskiner. Ja, det er der. For se, når jeg engang ikke er mere, og min ligestillet også, der er jo også folk over på Sjælland, der kører med. Og lige sådan i Kolding og rundt omkring her i landet. Når vi nu ikke er mere, så skal vi jo have nogle nye tæt, for det skulle jo helst bestå. Det skulle jo da helst være sådan, at børnene, at de kan sige, at det her, det er et futtog. For en dieselmotor siger ikke fut. Det gør det her. Et besøg på DSB's Jernbanemuseum hører med til turen. Og det placerede man i 1975 meget passende i en tidligere remise ved samme perron, som veterantoget ankommer til. Det første, der møder en, er den imponerende modeljernbane. Men det er ikke legetøj. På jernbaneskolen blev den brugt til at oplære trafikelever i signaler og sikkerhed. Og modellerne repræsenterer faktisk udviklingen fra de gamle lokomotiver til togene, der kører i dag. Et lokale viser interiøret i en mindre dansk landstation fra begyndelsen af 1900-tallet. Telefonen tog man i brug i 1890. Indtil da havde telegrafen fra 1856 klaret den interne kommunikation om togenes bevægelser. Andet sted hænger mærkesedler med bynavne til for eksempel cykler. Det var nemlig i de gode gamle dage, da man kunne få dem med toget samtidig med, at man selv blev transporteret. Køremodellen her er af Danmarks første lokomotiv, Odin, der sit navn til trods aldrig nåede Odense, men gik mellem København og Roskilde fra 1847. Det gjorde til gengæld dette her, og det er museets ældste lokomotiv fra 1869, litra B,
nummer 45. Det var et ud af 11, der blev bygget på Robert Stevensons berømte lokomotivfabrik i England. Det blev nemlig bestilt, da staten i 1867 overtog de jysk-fynske baner fra det engelske driftsselskab. Litra A nummer 159 fra 1888 har faktisk kørt på Sydfyn lige indtil 1956. Og det kører I nu blot på stedet, så publikum på nært hold kan få et indblik i, hvordan et lokomotiv arbejder under kørslen. Vores sidste lokomotiv fra museet er Litra O 318 fra 1898. Det kørte på Sjælland lige indtil 1958. Blandt personvognene er det naturligt, at museets to kongelige salonvogne vækker stor opmærksomhed. Denne her S1 blev bygget 1871 i Hamborg til Christian den 9. og dronning Louise. De brugte den flittigt. Ikke mindst, når hele Europas svigerfar fik børn og svigerbørn på besøg. Måske har disse salonger rummet flere fyrstelige personer end nogen anden togvogn. Og turen gik oftest fra København til Fredensborg i specielle kongetog eller kejsertog, alt efter hvem gæsterne var. Mange af de fyrstelige personer ridsede deres navne i vognens kakkelovnskærme eller ruder. En rude med mange navne er i dag opbevaret på Rosenborg. Men i vognen er dronning Louises navnetræk bevaret. Men da togvognene stadig blev mere og mere komfortable rent teknisk, skulle også Christian den 9. have en ny vogn. Og denne her blev leveret på hans fødselsdag år 1900. Vognen blev bygget hos Scandia i Randers, og da den ville blive et håndgribeligt bevis på dansk vognbygnings- og håndværksmæssig kunstniveau, blev der arbejdet meget seriøst med sagen, hvilket turde fremgå. Nogle vil måske kunne huske denne vogn. Når Christian den 10. og dronning Alexandrine besøgte danske byer med tog i deres yngre år, eller på den årlige tur gennem landet til Cannes, hvor kongen havde sin lystjagt liggende. Man har altid bøjet sig for de kongelige, og vi bøjer der også en lille smule dyb beundring for de kongelige salonvogne. I den her vogn, og det er på første sal, er en gammel vogn, som kører til Klampenborg. Man kan sige, at det er en lille smule forløberen for S-toget. Der var der rent faktisk kun 1,62 meter. Heller ikke i stueetagen var det komfort, der faldt i øjnene. Men de to etages vogne blev anskaffet i nød fra 1870. Jernbanens succes var næsten for stor. De kørte til midten af 30'erne. Men lad os forlade de stillestående vogne i Odense og selv tage ud med gammel materiel. Denne gang i Nordsjælland. Klokken er 8 søndag morgen på Sound Station mellem Helsingør og Hornbæk. Og her kommer Helsingør Jernbaneklubs veterantog, der skal omrangeres og samles før dagens to dobbeltture fra Helsingør til Gilleleje. Toget har faktisk kørt det meste af natten fra København, hvorfra det lørdag som led i udskuearrangementen transporterede 300 passagerer til Sporvejsmuseet på Skjoldenæsholm ved Ringsted. Sådan kan skinnefolk også hjælpe hinanden. Sammen med os er en del af søndagens togpersonale på i alt 10. Og det er en broget skare.
Blandt stillingsbetegnelserne finder jeg en kantteol, en lektor, 2 civilingeniører, en indkøbschef, en sikkerhedschef i Udenrigsministeriet, 2 maskinarbejdere og 2 skoleelever. Alle jernbaneentusiaster og amatører, men på et højt plan. Helsingør i veteranjernbane er nemlig Europas eneste bane, der siden 1971 har kørt søndagsture efter fast plan. Det vil sige, at de om søndagene fra begyndelsen af juni til midt i september er indlagt i Helsingør-Hornbæk-Gilleleje-banens tjenestekøreplan. Det betyder også, at man skal passe tiderne, som var det et normalt tog, altså afgang præcis 10.45 her fra Grønnehave station i Helsingør. Dagens lokomotiv, OKMJ nummer 14 fra 1910, skal først have vand på. Det har tidligere kørt på Nord- og Sydfyn, og klubben købte det i 1972. Men der gik ikke mindre end 8 år med restaureringen. Til gengæld er det i dag som nyt, så der er grund til den store beundring. Og det ser ud til at blive en af de helt store dage. For denne veteranbane bruges ikke kun til søndagsfornøjelse. Den er et transportmiddel, der stopper ved hver station, og her kan man have cyklen med. Tak for det. Og helt til Gilleleje. Ja, tak. Også helt. Ja, man er jo heldig at få sådan en dag til dag. Det havde været bedre sidste gang, hvor vi skulle have været sted. Det tror man jo ikke på grund af gnisterne. Der var højt humør fra starten, og gang i salg af postkort og bøger fra banen. En del af det økonomiske grundlag. Hvor mange medlemmer er der til at drive sådan en jernbane her? Der er en cirka 75 aktive medlemmer, som er aktive og som er jævnligt på arbejdspladserne. Og så er der næsten 400 støttemedlemmer, som bare interesserer sig for det, og som støtter foretagene ved at være medlem og få vores medlemsblad og viser interessen for det. Og er med til at udbrede kendskabet til det, fordi det er jo ikke alle, der mener, at det, eller ved, at det er lige, at vi kører, som vi gør det. Har nu de år her øget interessen for de gamle jernbaner? Ja, i de her såkaldte nostalgitider, så stiger interessen jo for det. Men den har været jævnt voksende igennem de år, vi har kørt. Og det er forbavsende nok ganske unge mennesker, som man må formode aldrig har haft kendskab til hverken damplokomotiver eller den type af jernbanevogn i dag. I dag er det jo en dieselkasse, der trækker det hele, og nogle stålvogne, der hænger bagefter. Det er sagt, at I leverer mange folk til DSB. Er det korrekt? Jeg ved ikke, om vi leverer folk til DSB, men der er nogen, der synes, at hobbyen den kan være et arbejde. Og det synes jeg er ganske udmærket, hvis de så også stadigvæk synes, at deres arbejde kan være en hobby, når de går den anden vej. Hvis de kan leve af det til daglig, og så også synes, det kan være sjovt i fritiden at have med det at gøre. Og det må jo være et springende punkt for de mennesker set med mine øjne. Jeg tror ikke selv, jeg kunne klare det. I har jo allerede nu meget materiel, men I har store planer for fremtiden. Ja, vi har meget materiel, og det, der kører her, er cirka kun en tredjedel af vores materiel. Der er meget af det, som ikke er sat i stand endnu, som er opbevaret forskellige steder, og det er jo vores meget store og ømme punkt. Det er, at det materiel, som er i drift, lider kolossalt af at stå ude. Især vinterhalvåret er meget hårdt ved det. Derfor har vi planer om at bygge et remiseanlæg oppe i Sounde, hvor vi normalt holder. Og det er jo vores store opgave de næste mange år, at skal køre den hal. Det er noget, vi ser frem til med meget stor spænding og måske også en vis nervøsitet. Fordi hvordan er det pludselig at skal have sådan et
meget stort anlæg, for det vil dreje sig om en hal på cirka 1600 kvadratmeter, så der er en vis størrelse. I toget var også klubbens historie, og han har tjekket på det materiale, vi var ude og køre med. Vi har 8 driftsklare personvogne. Der er 2 åbne, og så er der resten lukkede personvogne. Og den, vi sidder i her, den lysegrønne vogn, det er den seneste, vi er blevet færdige med som personvogn. Den blev færdig for 2 år siden og har siddet kørt regelmæssigt heroppe også. Hvad er der specielt ved den? Der er det specielt ved den, at det har været en af de nemmeste vogne hidtil, vi har istandsat, fordi vi behøvede egentlig for sig kun at sætte ny træbeklædning på siderne, lægge nyt cementgulv og sætte nye sæder i den. Hvor gammel er den? Den er bygget i 1905, og den har kørt på Slangerupbanen indtil statsbanerne overtog Slangerupbanen i 1948. Vi har også en pakvogn med i toget. Ja, den er noget ældre. Den er fra 1899 og stammer fra Odsherredsbanen. Og det har nok været den sværeste vogn, vi har lavet hidtil, fordi hele bundrammen hele vejen rundt, den var helt rådende og måtte skiftes ud. Men den er fuldt intakt i dag, som den var dengang, med alt grej i det. Ja, det er den, bortset fra, at vi har indrettet den ene halvdel til maskinværksted, så vi har vores olietønder og andet reservegrej med. Lige foran den har vi en halvåben vogn. Ja, det er vores kreaturvogn. Da man rejste på 3. klasse i gamle dage, så kunne man ikke rigtig tillade sig at være kredsen med, hvad man ville sidde i. Og på store sommersøndage, så tog man og samlede bænke op fra stationerne, satte ind i pakker i den der åbne kreaturvogn, og så måtte folk tage til takke med det. Det har nok været en kold fornøjelse for mange, men der var altså ikke andet at gøre. Og så har vi en rød vogn lige foran den her. Ja, det er vores flotteste vogn hidtil. Den har petroleumsbelysning, i modsætning til den her grønne vogn, der er gasbelysning. Og det sjove ved petroleumslamperne er, at beholderne til petroleum er lavet af gamle flydere fra WC'er. Alle petroleumslamperne var selvfølgelig væk, det er klart, så de har måttet bygges op fuldstændig efter tegning. Og der er altså et af vores medlemmer, der fik den idé, at man kunne bruge de WC-flydere til at bakke skålene ud. Lokomotiver, hvor mange har I dag? Der har vi 2 driftklare lokomotiver. Det seneste har været 8 år om at blive istandsat. Det er det, vi kører med i dag, nummer 14. Og det andet, vi har driftklare, det er nummer 7, som står i Rungsted for øjeblikket. Men det største lokomotiv, vi har, det har vi lånt af DSB. Det tilhører Jernbanemuseet, og det er et rigtigt ekspresstogslokomotiv, som vi selvfølgelig glæder os til at få i stand, så vi virkelig har noget, der kan køre de lange tog. Lige til slut, hvor mange vogne har I under opbygning nu? Vi er i gang med en vogn, som bliver en af landets flotteste, tør jeg nok sige. Det er en vogn, som den røde vogn med petroleumslamperne, der er bare anden klasse i, og også med tapet og gulvtæpper på og røde plysmøbler og det hele. Og ellers så står der 2 andre vogne og venter på at blive restaureret. Turen til Lille Leje tog en time, og også her ventede mange på at beundre toget. Vi tog en snak med indkøbschef i et boligselskab, søndags togbetjent Bert Hansen, der yderligere har et speciale. En af mine opgaver her i foreningen, det er også at sørge for, at alle vores medlemmer er korrekt uniformeret. Og det er en ret stor opgave. Vi er omkring 75, der holdes i uniform. Hvor stor krav stiller I til akkuratessen der? Ja, vi mener, at det hører med, at man er helt korrekt uniformeret, sådan så at uniformen viser den kompetence, vi hver for sig har her i klubben. Men hvor får I nu alle de uniformer fra? For mange af de privatbaner og sådan noget, som der har eksisteret, er jo væk for mange år siden. Ja, vi gør en meget stort arbejde med at lede efter gamle uniformer, og heldigvis er der mange gamle jernbanefolk, som har gemt deres uniformer, og som giver dem til os efterhånden, som de lærer om os. Og ellers må vi selv i gang med at sy og rette til, og det er også en af mine opgaver. Du syr dem selv? Ja, helt sy dem selv gør jeg ikke, men jeg har da måttet lære mig at sy dem til og passe dem til. Lægge op og lægge ned.
Der er jo også noget med, at I bruger nogle uniformer, som ikke altid lige har været jernbaneuniformer. Ja, for eksempel den uniform, som jeg sidder med selv her, er oprindelig en militæruniform. Men da facon og snit er præcis mage til jernbaneuniform, ja, så har vi ændret den så meget, så den nu fremtræder som jernbaneuniform. Laver I så alle distinktioner og knapper og det selv, der skal bruges af sådan? Ja, jeg laver alle distinktionerne selv. Du har et par eksempler også på noget gammelt tøj med. Ja, jeg har været heldig at finde i et udlejningsfirma for garderobeting til børneselskaber og sådan noget. En gammel jernbanekasket, som er fra ca. 1860. Den ved siden af? Og den ved siden af er en jernbanekasket fra 1888-reglementet. Har I faktisk vogne, som nu passer til den tidsalder, eller er det på formentet efterbevilling? Nej, vi har faktisk to vogne, som kasketterne kunne passe til, men de er udstyret på en sådan måde, så vi ikke kan bruge dem i vores ordinære tog. Men tøjet er en vigtig del. Tøjet er en meget, meget vigtig del. Det er det publikum også lægger mærke til. Hvad er grunden for dig til at tage det her søndagsjob? En morsom kontakt med en mængde mennesker, nye og spændende mennesker, og de kommer herop er positive og glade. Og det er det, som jeg morer mig meget med. Det er ikke primært det her med de gamle tog? Nej, det er ikke primært de gamle tog. For når man har kørt her efter den første stykke tid, så bliver det absolut menneskene og menneskene bag det, og alle de historier, de kan fortælle og huske om dengang de kørte i vores tog på de oprindelige baner. Lad os slutte omkring jernbanerne med et besøg på DSB's ældste jernbanemuseum på 5. sal i bygning F over gården i statsbanernes hovedsæde Sølvgade 40 i København. Blandt kendere kaldt et museum for jernbaneentusiaster med sans for detaljerne. Og det er virkelig detaljerede modeller af statsbanernes materiel gennem tiderne, der præger de trange rum op under taget. Dem skal vi se nogle få af, samt et udpluk af de andre ting. Modellen her er en af de første personvogne på linjen til Roskilde 1847. Nok lidt af en kold fornøjelse, til trods for varmedunken mellem sæderne. En sådan varmedunk måtte man klare sig med helt til 1875. Der begyndte man at fyre med tørvekoks under sæderne, og fyringen skete udefra under ophold på stationerne. Når vi nu er helt tilbage i tiden, så er der også bevaret et stykke af de allerførste skinner. Og det her er et af kuglesignalerne mellem Roskilde og København. De var anbragt med 1 km afstand til optisk telegrafering. Når kuglen var oppe, betød det et tog på vej. I tåge og mørke hejstes en lygte i stedet. I slutningen af århundredet var centralapparaterne til sikring af sporskifter og signaler dog noget mere avancerede. Og sikkerheden var i højsædet. Her et farveprøveapparat fra samme tid, hvor jernbaneaspiranterne ved ansættelsen skulle bevise, at de i hvert fald ikke var farveblinde. Og gamle stationsskilte er bevaret. I midten he, der nok mest er kendt fra krydsordsopgaverne. Statsbanerne havde også individualister omkring århundredeskiftet. Her har den lokale snedker i Langå lavet en takstmaskine til stationen. Museet har mange smukke billeder, men man skal nok lede længe efter en så usædvanlig ramme. Dette pragttoilet er en del af det interiør, der er det eneste, som er tilbage af Frederik den 7. salonvogn fra 1854. Den blev senere erstattet af den ældste af kongevognene, vi så i Odense. Jernbaner og færger hænger uløseligt sammen i Danmark, så et af rummene er naturligt hellige statsbanernes maritime historie.
Der er blandt andet rariteter helt fra den tid, hvor folk selv måtte hjælpe med til at trække båden over isen på Storebælt i strenge vintre. En af de smukke modeller viser lejede Korsør med julefærgen Sjælland, der blev bygget på B&W i 1887. Det var den tredje færge på Storebælt. Den blev senere kaldt Storebæltskræk. Og sådan så motorfærgen Sjælland ud i 1933 i gennemskåret stand. Og så i øvrigt over til noget helt andet. Det er ikke rigtigt. Der kører ikke sporvogne med kvindelige vognstyrer på Amager i dag. Skal man køre sporvogn i Danmark, er stedet Skjoldenæsholm mellem Roskilde og Ringsted. Fra den første lørdag i maj og til sidste søndag i september kører sporvogne publikum fra parkeringspladsen de 300 meter til Sporvejsmuseet, som Sporvejshistorisk Selskab åbnede maj 1978. Hvor sporvognene fra Aarhus nu kører, lå i øvrigt tidligere den midtsjællandske jernbane. Gadernes jernbane er rykket på landet. Såvel museumstrækningen med skinnelæme samt opførelsen af den 1800 kvadratmeter store udstillingshal er sket ved hjælp af ulønnet frivillig arbejdskraft siden 1975. Når så dertil kommer restaureringen af de udstillede vogne, etablering af specialudstillinger, selve driften af museet samt uddannelse af personal, viser sporvognsfolkene en entusiasme, der nok er svær at overgå. Blandt dem er altså også landets to første kvindelige vognstyrere. Så langt nåede man aldrig i byerne. Dag, Annette. Du er en af de to eneste kvindelige sporvognsfører i Danmark. Hvad fik dig til det? Jo, det er, når man har en mand, der interesserer sig for Sporvejshistorisk Selskab, og efterhånden var lidt meget alene i weekenderne, så tænkte man, nu vil jeg ned og prøve at se, hvad der egentlig er, der foregår hernede. Og så blev det sådan set meget spændende. Så var jeg med ned og hjælpe til i kiosken, og nogle gange var jeg konduktør, og så blev der så snakket om, at der skulle uddannes kvindelige vognstyrer hernede. Så var der nogen, der spurgte, om jeg og så en anden, som hedder Dorte, havde lyst til det, og så prøvede vi så lidt med og køre frem og tilbage, og synes fandt egentlig, det var meget interessant. Og så i begyndelsen af 81, så gik vi sådan til teoriaftener, som man nu hører og bør også ved almindelige køreprøver til bil. Og så i juli måned, så blev vi så uddannet med den praktiske prøve, og så også teoriprøve. Så har det ellers været meget spændende. Og det er noget, du vil fortsætte med fremover? Jo, altså at komme herned en gang imellem, så sådan set, det er meget hyggeligt. Vi har et mægtigt godt kammerat og venskab hernede, så det er mægtigt hyggeligt. Og den mand, der har haft dig til prøve i alt det her, det er din svigerfar, Ejner. Ja. Og hvor mange har du uddannet her, efter sporene holdt op med at køre? Her på Skjoldenæsholm, jeg tror det er 28. Og du er jo i grunden selv professionel vognstyrer. Ja, og jeg har også deltaget i uddannelsen af vognstyrer ved Københavns Sporvej, som afløser. Er det et forlængelse af dit virke, kan man sige, det her? Ja, det kan man godt sige, og det hænger noget sammen med min søn også, eller specielt min søn var interesseret i sporvogne, og så, ja, så kom man ind i det på den måde, ikke? Og så efterhånden, som tiden går, bliver interessen ligesom lidt større. Der er nok mange, der vil synes, det kunne være sjovt at køre de gamle sporvogne. Men her skal man tage det sure med det søde. For eksempel også et job som weekendbrolægger. Skjoldenæsholm er ikke blot sporvogne. Man interesserer sig også for troljer og omnibusser. Så, hvis man en skønne dag igen
fandt på at bruge sporvogne i byerne, er man altså klar til også at optage de nuværende busser på museet. Du er jo formanden for Sporvognshistorisk Selskab, og det er faktisk det samme som Skjoldenæsholm Museum. Hvor mange aktive medlemmer er I? Vi er i alt i foreningen er vi omkring 90-100 aktive, det vil sige en cirka 10% af medlemskaren. Og okay, Skjoldenæsholm er hovedaktiviteten, det er der ingen tvivl om. Men vi driver altså også lidt anden virksomhed. Udgivelsesvirksomhed af bøger om sporvogn og også historisk forskning. Så det er ikke alle de 90, der er aktive hernede, men mange af dem er, ja. I alt er jo i cirka 1.000 stykker. Hvad betaler de aktive og passive for at dyrke nostalgien? Ja, kontingentet ligger i øjeblikket på 100 kroner om året. Og dem, der er aktive, betaler faktisk betydeligt mere. I det, når de er aktive hernede, skal de også betale transporten til og fra museet. Den mad og drikke, de får hernede, betaler man også for. Så det koster faktisk betydeligt mere end kontingentet at være aktiv i foreningen. Hvor mange mennesker, der engagerer sådan en søndag, når vognen er i drift? Ja, på driftsiden, der kan vi klare os nu med en cirka 7 mand. Og ud over det, så har vi normalt sådan søndag, der er der vel en cirka 13-15, der går og laver forskellige andre arbejder. Det kan være anlægsarbejder, udvidelse af banelæmet. Det kan være folk, der går og arbejder med restaurering af sporvognene eller vedligeholdelsesarbejder. Er det gamle sporvognsfolk, der er medlemmer og går og laver de ting? Det er det faktisk ikke. Altså, de har nok fået nok af deres tid med at køre sporvogn. Det er, aldersgruppen ligger på, skal vi sige, fra omkring de 18-20 og så op til sidst i 30'erne. Det er der, hovedaldersgruppen ligger. Og det er vidt forskellige erhverv? Det er vidt forskellige erhverv. Der er alt fra direktører til arbejdsdrenge. Hvordan er økonomien i det her foretagende? Økonomien er i og for sig vel ikke så dårlig, fordi vi udelukkende har frivillig arbejdskraft. Vi har altså ingen lønudgift. På den anden side må man sige, til de udvidelsesprojekter, vi har, der er indtjeningstakten ikke rigtig stor nok. Men det skal nu nok gå alligevel. Er der noget støtter hen for det offentlige? Vi søger og søger hele tiden, og lidt har vi fået. Vi har fået noget fra Københavns Kommune i form af skinner. Vi har fået fra Tuborgs Grønne Fond til opførelse af en Frederiksberg kiosk. Men ellers har vi ikke rigtig fået noget, desværre. Men det kan jo være, det kommer. Hvor mange vogne har I nu? Vi har lige godt par 30, hvor halvdelen er restaureret, og resten de trænger til en kærlig hånd endnu. Der er mange arbejdstimer i. Udvidelsen formanden talte om vil betyde, at vogne fra Odense og København også kan komme ud og køre. Aarhuslinjen, der bruges, er nemlig smalsporet, så de 2 kilometer skinnelæme, man er begyndt at lægge denne vej ud, giver ikke blot længere tur, men flere vogne i drift. Trods flytningen har billedet ikke ændret sig meget, for sådan stod toren foran Nørrebros remise i midten af 60'erne. Og her er den i dag foran den store museumshal. Vi vil gå ind for at se på enkelte eksemplarer i samlingen. Denne smukke åbne bivogn er fra Odense og bygget 1911. Sporvejsmuseet fik den fra en børnehave i Odense i 1970. Der skulle mange timer til at få den til at se sådan ud, og har været en af de største restaureringsopgaver. Også denne bivogn fra 1913 er odenseansk. Den stod på en mark i Jylland, til den blev købt i 1966, men uden hjul, så det måtte man have fra Stockholm. Dette er Aarhus byvåben, og slibevognen her er den eneste herfra fra før krigen. Alle de øvrige vogne brændte efter sjalbortage august 1944.
Sådan ser en vogn ud indvendig under restaurering. Intet under, at der skal mange timer til. Og vognen her er formentlig en af verdens tre ældste, nemlig oprindelig en dobbeltdækker hestesporvogn fra 1863. I begyndelsen af 30'erne byggede Valdemar Jensen Brøndby Strand den ind som en del af sit sommerhus. Det blev senere på 13 værelser. Da det blev brækket ned, dukkede den frem med hjulene i behold og skulle gerne ende i oprindelig skikkelse, som her vist på et gammelt maleri. Og man slider i det med restaureringen af de gamle vogne. Vi talte med den af entusiasterne, der måske lægger flest timer i det omfattende arbejde på museet, men siger aldrig bliver helt færdig. Svend, du er en af de mange, som arbejder som frivillig arbejdskraft med at i stand gøre de gamle sporvogne og det hele taget lave mange ting hernede. Hvor meget tid om året bruger du på det her? Det er jo ikke nemt at gøre op, men i stedet mellem 50 og 100 dage om året, det er jeg her i hvert fald. Og det er ikke en eller to timer hver gang? Nej, det er hele dage, hele weekender, fra fredag aften til søndag aften. Hvad er det, du mest beskæftiger dig med? Ja, det er med mekanisk og elektrisk arbejde af alle arter. Og det kunne jo godt for, i hvert fald for mig, lyde lidt mærkeligt, fordi rent faktisk er du blind. Hvordan har du lært dig alt det? Jeg har været blind i 35 år efterhånden, så der kommer jo en vis erfaring og har altid interesseret mig for teknik. Hvor mange år har du interesseret dig for sådan noget som sporvogn? Sporvogn? Lige fra jeg dårligt kunne gå. De kørte ned foran min gadedør, og jeg har interesseret mig for alt på jernhjul. Hvem har lært dig det, de her ting? Der er som ingen, der har lært mig det. Man føler sig bare frem. Hvordan føler du kammeratskabet i en sådan nostalgisk forening? Jeg vil sige, det er ganske overmåde udmærket. For det er jo det samme, der driver os til det. På pladsen foran museet er der travlhed. Det er en stor dag, hvor mange er kommet med veterantog fra København. Den grønne vogn, der her kommer ind i billedet efter Aarhusvognen, blev købt i Basel for et par år siden og kunne direkte sættes i drift på Skjoldenæsholm. Lyntoget til Aarhus klokken 9:10 kører fra spor 7 om et øjeblik. Vi slutter skinnenostalgien med et glimt af fremtidens veterantog. DSB's nye lyntog. Måske vil fremtidens unge også sige om det. Se far, et rigtigt futtog. Jernbanen.